Jamen, jeg hedder Peter Scheibel, og jeg repræsenterer firmaet Scheibel Elsikring. Jeg har været indehaver af siden 2001. Vi har stort set alt inden for el. Rudi har jeg mødt igennem et netværk af andre forretningsdrivende her i byen, hvor at der har været en god kemi og en god tillid til mennesket. Samarbejdet med Rudis Autocenter har været et sted mellem 3 og 4 år. Man kan holde med en bil ude i byen, som er gået i stykker. Om det så er i Næstved eller i København, så bliver der sørget for, at tingene de bliver ordnet. Så en service, jeg ikke har set andre steder. Til hver en tid vil jeg anbefale Rudi. Meget, meget højt serviceniveau. Dygtige folk. Vi har oplevet flere gange, at ting, som Renault ikke engang selv har kunne finde ud af, det har vi kunne få Rudi til at klare. Så meget, meget højt fagligt niveau, og ikke mindst den service, man får.